Hej så, alle sammen. Som I nok kan se, så har jeg startet min egen YouTube. Og det her, det bliver officielt den første video, der kommer ud på YouTube. Hvor jeg lige vil fortælle lidt om, hvorfor jeg startede min YouTube. Der er mange videoer på YouTube med hensyn til krybdyr og alt sådan noget. Men jeg kan ikke finde ret mange på dansk. Derfor har jeg valgt at lave en YouTube på dansk, hvor jeg vil fortælle om min rejse fra at have lidt krybdyr til at starte med at avle kongepythons, kornsno og lidt boa. Måske starter jeg også med at lave kulunger på en tæppepython, jeg har. Der vil komme meget content om krybdyr. Også om dem her. Det er leguaner. Og der vil komme content med at bygge rack, så man kan gøre det for billige penge. Ja. Jeg laver også noget content med, hvordan jeg har bygget sådan noget som det der. Jeg har faktisk billeder og alt sådan noget der, fra dengang jeg byggede dem der. Og det laver jeg et slideshow om, og smider ind i en af videoerne her, på et eller andet tidspunkt. Men det bliver ikke lige nu. Alt det vil jeg gøre. PT, der må I nøjes med den kvalitet, jeg kan lave via min telefon. Og det skal nok komme, at der kommer et kamera, og det bliver meget bedre og alt sådan noget der. Men lige pt. er det kun videoer, der bliver lavet via min telefon. Bliver redigeret lidt på computeren. Men denne her video, den bliver smidt ud ubeskåret på YouTube her i løbet af i dag. Altså, hvad dato siger vi i dag? Vi siger mandag den 28. april 2025. Det bliver officielt min første video. Så jeg håber, I vil følge med mig på rejsen. Der vil også komme noget content, når jeg er på messen. De messer, der er rundt omkring i Danmark. Der er en lille plan om, at jeg tager til Malmø på et tidspunkt også. Og ham. Og så har jeg på tegnebrættet, at jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan få fat i nogle af alle de avlere, der er her hjemme i Danmark. Og så prøve at lave en hel serie på YouTube med at tage ud og besøge dem. Høre om deres arbejde med diverse dyr og alt sådan noget der. Jeg vil også se, om jeg kan få en aftale med slangetæmmeren. Han har nogle store slanger. De er for vilde. Og så høre lidt om hans arbejde. Fordi det kunne være meget sjovt. Så jeg håber, I vil følge med i min rejse. Og så at vide, at selvom man ikke har særlig meget at gøre med, men at man elsker dyr, så skal man gøre det, man brænder for. Man skal virkelig
lave det, man brænder for. Og så skal man huske at tro på sig selv. Kan I have det godt derude? Indtil vi ses igen. Hej.